skal det være dig? Hvorfor ikke mig? Yeah! Hold nu fucking kæft! Jeg ved ikke, hvor han er. Han er på taget. Prøv at Karl, har du brug med shotgun, fordi jeg har en. Karl, sammen med mig. Alter, jeg beder til dig. For at Karl, han kan ikke lide det små. Karl kan godt lide det små derimod. Og han har ikke noget at påstå. Vi der sejler rundt og det her Karl og Stød. Farfar Vi begge to har fået spedition som pirat. Jeg tager hoppet, please sig. Okay, de flygter sådan. Det er sgu da det giver ikke nogen mening, hvorfor de flygter, når vi er lidt der mindre end dem. Ja, så reboot er der. Man, der er en bil, der flyver. What? Jeg vil, du skal ikke sige dem ud. Du skal ikke sige dem højt, Falved. Har du taget? Nej, men det... Au. Der er mange. Jeg kan ekko en af... Nå ja, man kan faktisk godt høre ekko. Det kan man godt. Altså, de skal da op på et tidspunkt. Kan de ikke? Der! We got a runner! One Mexican down. Gud, jeg har et fucking ninja-sværd. Kan I se det? Ja, jeg prøver lige med det. Mads Morales er død! Der! Der er en lige her. Oh fuck! Bro, Fortnite blev rent faktisk lige ødelagt over natten. Altså, det er rent faktisk sygt. Ja, rent faktisk, altså. De er der bare. Jeg ved med det næste skal det blive samme eller noget. I er fucking ligeglade. Altså bro, jeg vil ikke under, hvis jeg ser mig selv i fucking shoppen næste uge, altså. Kom. Oh fuck. Hvorfor laver jeg bare kort? Hvis der er også nogen her, ikke? Så er jeg så cool. Ej, det er... Det er så sygt i hovedet. Altså selvfølgelig, YouTube Sharks. Jeg finder om de har så fucking disliker hans lort. Er der to? Der er han, gutter. Der er han 49 videoer, 57 subscribers. Lad os se her. Dislike. Hvor sidder han? Lige under. Lige dernede, Vilas. Under den der kugle. Hvad skal du? Ej, så du det der? What? Oh my god! Tabte han mig? Nej, der kommer en. Ja, kom. Better! Oh my god, 35 ham det der. Bro, altså er jeg bare fucking... Bro, jeg har mistet alt min charme i sniperen. Okay, jeg dræbte en. Det er fint. Nice, du har også. Så tager vi sgu da også ham den sidste. Okay, lige meget. Han flygter så. Men det er stadig godt spillet også. Ja, okay, bare flygt. Ej, undskyld. Prøv at høre. Du ved godt, hvilken omgang du får nu. Du skal til at lægge til sove. Nej, Du skal ikke gøre det værre, Bastil. ikke igen. Guys, jeg ondt. Du ved det, guys. What? Jeg skrev om 110 og 60. Ej, han må være one-shot syg. Nice, Carl. Tak, Carl. Nice. Ikke tilbage, Carl. Du har den. Melde. That's fine. Ved du hvad? Jeg har pullet den her. Og så den her. Nej, faktisk den her. Oh my, jeg ved hvilken jeg puller. Yeah! This was so carnitted. Ja, der er en hernede. Oh my, jeg skød en ud. Han er ikke på så, der er en, der sniper. Han missede. Han kan så ikke hæve nok ham. Han er fucking lort.